Min kone sagde, at hun trængte en helg for at opleve noget anderledes. Men da hun kom tilbage, opdagede hun, at jeg også havde levet, og med nogen mye bedre. Hun sværgede på, at det bare skulle være en helg, at hun trængte det for at finde sig selv. Jeg følte mig som en komplet idiot, men bestemte mig for at ikke bare stå stille, og da hun kom tilbage, var alt hun så bare refleksionen af det, hun selv havde ødelagt. Og jeg? Vel, jeg var ikke længere alene. Mit navn er Bill Miller, og på tidspunktet for disse hændelser havde min kone Laurie og jeg været gift i lidt over 20 år. Vi mødtes på universitetet og giftede os ret efter eksamen. Vore døtre, Kelly og Emily, var bare 1 år fra hverandre. Kelly var førsteårsstudent på college, mens Emily gik sidste året på videregående. For omtrent 6 uger siden kørte vi Kelly til universitetet, et stort statligt college omtrent 2 timer unna. Hun boede på et studenthjem for nye studenter og delte rum med en nær ven. Emily vidste endnu ikke, hvilket universitet hun ville gå på næste år, men det var en god chance for, at hun ville havne på det samme som søsteren. De kranglede, som søstre vanligvis gør, men de støttede altid hverandre og stod hverandre nær. Da Kelly flyttede hjemmefra, efterlod det et følelsesmæssigt tomrum i huset vort, men vi var glade på hendes vegne og for de nye erfaringer, hun skulle få. Jeg var partner i et stort revisionsfirma, og Laurie jobbede som supervisor i en regional byggevaredistributør. Hun havde begyndt at jobbe igen, da jentene startede på skolen. Og hun havde jobbet sig op over selv, om hun havde uddannelse i litteratur. Jeg tjente mere end hende, men vi levede komfortabelt. Vi havde et vakkert hus, nye biler og andre goder. Laurie så ud til at elske jobben sin. Den fredagen drog jeg tidligt fra kontoret, mindst 1 time før vanlig tid. Jeg vidste, at Emily skulle på skoletur hele helgen og ikke komme tilbage før søndag kvæld. Jeg smilte ved tanken på at have lidt tid, alene med min kone, kanskje en romantisk middag på vores favoritbistro og en efterlængtet nat med intimitet. Siden Kelly drog på college, havde vi været lidt frakoblet, så jeg tænkte, at denne helgen kunne være en ny gnist i ægteskabet vort. Da jeg kørte ind i garagen, så jeg, at Lauries bil allerede stod der. Hun måtte også have dratt tidligt fra job. Kanskje havde hun samme romantiske idé som mig, at tilbringe tid sammen. Jeg planlagde at foreslå middagen som en perfekt start på helgen. Jeg fandt hende ikke på køkkenet, så jeg gik til soverummet for at skifte og se, om hun var der. Kanskje havde hun netop kommet hjem. På vej mod rummet, hvor råbte jeg, "Elskling, jeg er hjemme. Er du på soverummet?" "Jeg er her, Bill," svarede hun. Da jeg kom ind, så jeg Laurie siddende ved sminkebordet på badet. Hendes side, som altid var mere romslig. Hun lagde nøje på sminke med fokus på øjnene. Hun havde på se den korte svarte kjolen og perlekædet, jeg havde givet hende til jul. Høje hæler lå på gulvet ved siden af hende. Jeg lagde også mærke til, at kufferten hendes lå åben på bænken, halvvejs pakket med undertøj og fritidsklæder, noget allerede brættet og klar til at tages med. "Wow, Laurie, jeg kan ikke huske, at vi planlagde en helgetur. Jeg må blive gammel. Hvor skal vi? Jeg gør mig raskt klar." Hun tog et dybt pust og sagde, "Bill, undskyld, men jeg har ikke fortalt dig det. Jeg har en aftale denne helgen. Jeg forventede ikke, at du skulle komme hjem så tidligt. Jeg ville snakke med dig, når jeg drog. Jeg ved, du bliver sint og vil krangle, men jeg vil virkelig ikke have en krangel." Jeg vurderede at gå ind i stuen for at ringe en samtale, men så tænkte jeg, ved du hvad? Hvis hun kan have sin held, kan jeg også snu spillet. Og ærligt talt, jeg bryr mig ikke længere om, hvad hun tænker. Jeg tog op mobilen min, bladede gennem kontaktene, til jeg fandt rigtig navn og ringte. Jeg vidste, at Laurie bare ville høre min side af samtalen. "Hej Sarah, det er mig, Bill. Oj Bill, det er længe siden. Hvordan har du det?" Det var fantastisk at høre Sarahs stemme igen. Jeg trak pusten dybt og mindes historien hvor. Vi jobbede begge i det samme revisionsfirmaet, men vi var ikke nære, og vi socialiserede ikke mye. For 10 år siden, kort tid efter at hun begyndte i firmaet, blev hun tildelt som min administrative assistent. Dengang var jeg seniorrevisor, endnu ikke partner. Hun var en utrolig assistent og en nøkkelfaktor, for at jeg klarede at blive partner nogle år senere. Hun og manden hendes, John, var omtrent 5 år yngre end Laurie og mig.
Han var en stigende leder, og de havde bestemt sig for at få barn senere, når karrieren hans var mere stabil. De hade bara ett litet barn den gangen, så för omtrent 5 år siden rammede tragedien. John kørte hjem efter en dag med møder om en fusionsselskabet hans planlagde. En lastebil kørte på rødt lys og knuste Johns bil, og han døde næsten momentant. I månederne som fulgte stod jeg ved Saras og sønnen Jakobs side. De var naturligvis knust. Jeg hjalp hende med at finde en god advokat, som sagsøgte transportselskabet og afdækkede, at chaufføren var beruset. Til slut fik Sara en multimillion-dollar opgør for grov uagtsomhed. Mens jeg støttede Sara, opdagede vi en stærk gensidig tiltrækning, vi aldrig havde lagt mærke til før. Man kan sige, at vi fandt hver andre som sjælevenner. Ingen af os havde nogen gang følt noget så intenst for nogen andre. Men efter at have snakket om følelserne vore, blev vi enige om, at vi ikke kunne handle på dem. Jeg var en gift mand, som tog løftene mine alvorlige, og Sara respekterede ægteskabet mit for mig til at blande sig ind. Vi bestemte os sammen for at afslutte forholdet både på job og privat, før følelserne vore udviklede sig til noget følelsesmæssigt eller fysisk, som vi ville. Angret på. Vi gik hver til vort som venner med god samvittighed, velvidende om, at vi aldrig havde krydset nogen grænser. Selvom hun var økonomisk tryg takket være opgjort, bestemte Sara sig for at forsætte at jobbe i firmaet som administrativ assistent, men hun støttede en anden revisor på en anden etage for at reducere chancen for at møde mig. Hun likte menneskene på kontoret, de intellektuelle udfordringerne og det professionelle miljø. I tillæg efter Johns tragiske død og Jakobs skøre følelsesmæssige tilstand, ønskede hun ikke flere store ændringer i livet. Da vi sagde farvel, smilte hun og sagde, at jeg burde ringe hende, hvis min civilstatus nogen gang ændrede sig. Jeg lovede, at jeg skulle gøre det, men jeg troede aldrig, at Laurie skulle forråde mig for en morohelg. Men det var akkurat det, som skete. Min kone fortalte mig netop, at vi nu har et åbent ægteskab, og at hun skal tilbringe helgen med en anden mand. Herregud, Bill. Du tuller ikke sandt, sagde Sara. Jeg kan ikke tro, at hun ville gøre det mod dig. Jeg troede, der havde et stabilt ægteskab. Jeg skulle ønske, det var en spøg. Jeg troede også, vi var stabile. Akkurat når står jeg her og ser hende gøre sig klar for sin date. Kanskje hun er ærlig nok til at bekræfte planene sin. Jeg sætter på højtaler slik, at du kan høre. Jeg vendte telefonen mod Laurie. Laurie, kan du venligst bekræfte, at du skal tilbringe helgen intimt med en anden mand? Jeg snakkede højt nok til, at Sara kunne høre. Jeg gør ikke det der, svarede Laurie rasende. Vi har ikke et åbent ægteskab. Det er bare en helg. Hvorfor må du ødelægge alt? Kanskje jeg ikke engang kommer tilbage på søndag, siden du opfører dig så barnslig. Hun tog op mobilen sin, og jeg så, at hun bestilte en Uber. Jeg venter udenfor. Prøv at ikke opføre dig som et barn, når jeg kommer tilbage. Hun lukkede kufferten og gik ud mod ytterdøren. Jeg tog tilbage telefonen til øret. Hørte du det? Ja, jeg hørte, sagde Sara. Jeg kan ikke tro, at hun gør dette mod dig. Hun er utro. Ved du, hvem manden er? Nej, jeg har ingen anelse. Hun ville ikke sige navnet hans, bare at han også er gift og har små barn. Hun sværger, at det ikke er en affære bare denne helgen, men ærligt talt kan jeg ikke stole på noget, hun siger længere. Herregud, Bill, jeg er i chok. Ringte du bare for at fortælle, hvad som sker, eller er det noget, jeg kan gøre for dig? Faktisk huskede jeg løftet, jeg gav dig, da vi sagde farvel, at jeg skulle ringe, hvis min civilstatus ændrede sig. Så her er jeg, holder mit løfte. Jeg kan ret og slet ikke fortsætte at være gift med Laurie efter dette. Seriøst. Jeg er smigret, Bill. Jakob er hos bedsteforældrene denne helgen. Og jeg havde faktisk en date i kvæld. Så er der undskyldt. Jeg var så fanget i mine egne problemer, at jeg ikke engang tænkte på, at en attraktiv kvinde som dig sikkert allerede havde planer for helgen. Jeg vidste ikke, at du var i et forhold. Jeg er glad på din vegne, Sara. Jeg skal lade dig være. Nej, Bill. Du misforstår. Jeg var i et forhold i omtrent et år, men det tog slut for nogle måneder siden. Han ville gifte sig, men jeg følte aldrig den gnisten. Jeg ville ikke binde mig bare for at slippe at være alene. Dagens date blev ordnet af søsteren min. Jeg skal sige til ham, at en nær ven fik forfærdelige nyheder, og at jeg må aflyse for at hjælpe. Det er næsten sandt. Jeg nævner bare ikke, at denne vennen er en mand, jeg drømte om hver kvæld, jeg lader mig. Hvad? Virkelig? Nå er det jeg, som bliver smiret. Du ville virkelig aflyse daten din for at tilbringe tid med mig? Selvfølgelig. Uden og nøl. Jakob og jeg brugte deler af opgjøret til at købe et nyt hus for 2 år siden.
Skolen er her, der er mye bedre. Jeg sender dig den nye adressen min på melding, når vi lagger på. Hvis du fortsat bor på samme sted, er det bare rundt 15 minutter una. Jeg bekræftede, at vi ikke havde flyttet, og vi aftalte, at jeg skulle hente hende om en time. Vi drog til den samme italienske bistroen, hvor jeg oprindeligt havde planlagt at tage med Lori. Hvor forbindelse langt fra Å har svækket C virkede stærkere end nogensinde. Vi tilbragte den natten og mesteparten af helgen i hendes seng. Den følelsesmæssige forbindelsen var intens, og den fysiske var helt ekstraordinær. Søndag morgen, mens vi lå i sengen, snakkede vi om, hvad Lori havde gjort i helgen. Jeg bekræftede, at jeg ikke kunne fortsætte at være gift med hende, uafhængig af om Sarah og jeg havde en fremtid sammen eller ikke. Sarah smilte. Et så strålende smil, at det lyste op hele rummet. Vel, Bill, jeg tror virkelig, vi har en fantastisk fremtid foran os. Jeg vil gerne udforske et forhold med dig, og jeg er sikker på, at Jacob vil blive glad for at have dig tilbage i livet sit. Vi elskede en gang til som en måde at fejre dette nye livet, uden en klar vej, men fuldt af muligheder. Etterpå drog jeg hjem for at vente på, at Lori skulle komme tilbage. Mens jeg ventede, ringte jeg Kelly på college og fortalte, at jeg skulle skilles fra moren hendes, og forklarede, at Lori havde forladt mig for at tilbringe helgen med en anden mand. Hun blev naturligvis vældig oprørt. Jeg bad hende om at ikke ringe moren eller søsteren sin, før jeg havde haft chancen til at snakke med dem personligt. Senere planlagde jeg at snakke med Emily, når hun kom hjem fra skoleturen. På ettermiddagen satte jeg i stuen, da Uber-chaufføren slap af Lori rundt 2:00. Hun kom ind, smilende, trak kufferten bag sig med et bredt smil i ansigtet. Hun så i det mindste ikke ud som en kvinde, som havde tilbragt helgen med en anden mand, men udseendet kan bedrage. Hej, elskling. Jeg vidste, du kom til at være her og vente på mig. Ser du? Ingenting har forandret sig. Jeg er fortsat den samme kone, som drog fredag kvæld. Jeg vidste, du elskede mig nok til at lade mig have en fri helg. Nå skal jeg gøre op for alt. Og du kommer til at være den lykkeligste ægtemanden i verden. Jeg har hørt, at det kan være ganske morsomt at vinde kona sig tilbage. Hvis du vil, kan jeg tage på mig noget specielt, og du kan gøre, hvad du vil med mig, før Emily kommer hjem. Telefonen min lå på bordet og tog op samtalen på video. Hun havde endnu ikke lagt mærke til det. Jeg tænkte, at det kunne være greit at have en optag der, som jeg trængte at vise barn af vore eller andre familiemedlemmer, i tilfælde hun prøvede at snu historien og fremstille mig som skurken. Lori, jeg ved, hvor mye du hater at bruge beskyttelse, og jeg har taget vasektomi, så ikke lat som Richard brugte kondom denne helgen. Du kan stole på helsen din med ham, men jeg kommer definitivt ikke til at gøre det. Hun havde i det mindste anstændighed nok til at se ned, og indså, at samtalen ikke gik slik den slæske kæresten hendes havde lovet. Pludselig løftede hun hovedet, chokket. Hvordan ved du navnet hans? Du lovede, at du ikke skulle følge efter mig eller blande dig ind i helgen min. Jeg fulgte dig ikke. Jeg hyrede en privat efterforsker til at gøre det. Alt jeg trængte var positionen din. Tak forresten for, at du lot mobilen være på. Han kunne ikke starte før lørdag, siden du først fortalte mig om planene dine fredag kvæld. Jeg måtte betale dobbelt, siden det var så kort varsel, men det var værd det. Bare for at se reaktionen til Richards kone, da hun opdagede, hvad manden hendes havde gjort. Vidste du, at faren hendes ejer selskabet der jobber i? Det ser ud til, at Richards karriere er færdig på mandag, og din arbejdsdag bliver interessant også. Jeg bad dem bare om at ikke sparke dig. I hvert fald ikke endnu. Lori sank ned i sofaen foran mig og kollapsede. Jeg kan ikke tro, at du gjorde dette mod mig, klagede hun. Vi er kvitt, svarede jeg kort. Sagde han til dig, at denne helgen skulle genopleve gnisten i ægteskabet vort? Hun nikkede, hovedet i hænderne, stirrende ned i gulvet. Det er det, som sker, når du lytter til kæresten din i stedet for manden din. Den gnisten der tændte ødela to ægteskab. Nej, hikstede hun. Jeg vil ikke skilles. Jeg sagde, at denne helgen var en indgangsgreje, noget som aldrig sker igen. Richard og jeg har ikke et forhold. Jeg har følt mig ned siden Kelly drog på college. Jeg troede, dette ville få mig til at føle mig bedre og gøre mig til en bedre kone for dig. Jeg gjorde det for os. Kan vi ikke prøve, kanskje parterapi? Du sagde, at din ven fandt en god terapeut. Hun løftede hovedet og så på mig med et lille håb i blikket. Jeg følte næsten skyld for det, jeg var i færd med at sige. Da jeg var ung, lærte faren min mig, at når du tager et standpunkt mod nogen, kan du sjældent kontrollere reaktionen deres. Jeg bad dig om at ikke dra denne helgen, og du kaldte mig umoden og drog ligevel. Jeg har aldrig følt mig så forrådt og respektløst behandlet i hele mit liv.
Havde du trukket dig, da jeg bad dig, kunne vi have prøvet terapi og kanskje repareret ægteskabet, forstået hvorfor du følte, at du trængte dette eventyret. Tro mig, Laurie, jeg har også følt mig ned siden Kelly drog. Men i modsætning til dig planlagde jeg ikke at tilbringe en helg med en anden kvinde og kaste det i ansigtet dit i sidste øjeblik. I det øjeblikket, du satte dig i den Uberbilen for at drage til resorten med Richard, var ægteskabet vort over. Du har bare ikke indset det endnu. Laurie begyndte at gråte og sank sammen på gulvet. Hun krøb bort til stolen min og klemte bagene mine. Vær så snil, Bill, ikke forlad mig. Jeg var en idiot. Jeg lod Richard fylde hovedet midt med løgner. Intimiteten med ham var højst middelmådig. Han er ingenting sammenlignet med dig. Vær så snil, vi kan redde ægteskabet vort og gøre det endnu bedre end før. Vær så snil, ikke gå. Jeg tog op telefonen fra bordet og stoppede optaget. Laurie, jeg har en tilståelse. Hun løftede ansigtet fra bane mine og så på mig. Hvad har du gjort? Så du sagde efter, at jeg drog? Det er great, Bill. Så hun raskt. Vi tog begge en helg fri fra ægteskabet. Der står vi ligt, ikke sandt? Ja, jeg tilbragte helgen med Sarah, men det er mere kompliceret end som så. Hvad mener du? Jeg forklarede, hvordan Sarah og jeg havde blivet nære og følt en stærk forbindelse efter Johns død, selvom vi aldrig havde krydset nogen følelsesmæssige eller fysiske grænser. Vi havde knap snakket på 5 år. Vi trak os unna, da vi indså, at vi var på vej ind i en farlig vej for ægteskabet mitt. Jeg var lykkelig og respekterede løftene mine. Sarah respekterede også ægteskabet mitt, for mye til nogen gang og skade det. Men hun sagde, at jeg kunne ringe, hvis min civilstatus ændrede sig. Det var derfor, jeg ringte hende. Så du kastede basically ægteskabet vort i søpla og ignorerede alle bønnene mine om at give op denne vanvittige helgen. Til syvende og sidst respekterede Sarah ægteskabet vort mere end du gjorde det. Herregud, hvad har jeg gjort? Holkede Laurie og holdt fast i benene mine, mens hun begravede ansigtet i demikken. Jeg kan ikke tro, at dette sker med mig. Ja, jeg kan knap tro det selv. Da Sarah og jeg mødtes den helgen, opdagede vi, at forbindelsen mellem os var endda stærkere end før. Vi er sjælevenner. Laurie, vi ville aldrig have endt op sammen. Kanskje aldrig snakket igen, hvis du ikke havde forrådt mig denne helgen. Men du gav os denne muligheden, og nu vil vi ikke længere være fra hverandre. Jeg leverer ind skilsmissepapirerne næste uge. På grund af omstændighederne vil jeg bede om uforenlige forskelle, selvom jeg gerne kunne bede om skilsmisse på grund af utroskab. Jeg lover at være retfærdig i opgøret og ikke efterlade dig i fattigdom, og for at bevare de gode minderne, vi havde, har jeg fortalt Kelly, at du tilbragte helgen med en anden mand. Det er bare retfærdigt, at vi siger det samme til Emily. Jeg vil også fortælle, at jeg er sammen med Sarah, men jeg vil gøre det klart, at dette var en konsekvens af dit svigt. Hvis du ikke prøver at fremstille mig som skurken, vil rapporten fra privatetterforskeren og bildene aldrig forlade telefonen min. Jeg tror, Laurie forstod, at det var nytteløst at kæmpe for at beholde mig i ægteskabet. Senere snakkede vi med Emily, da hun kom hjem fra skoleturen. Hun blev oprørt og spurgte, om det fortsat var en chance med terapi. Uden at gå i detaljer, forstod hun raskt, at moren havde gjort en stor fejl. Hun fik også vide, at jeg havde genoptaget kontakten med Sarah, og at vi begyndte nå sammen. Hun indså raskt, at parterapi ikke længere var aktuelt. Jeg sov i gæsterummet nogle nætter for at forsikre mig om, at Emily havde det bra, og flyttede derefter til et langtidsophold på hotel, hvor jeg delte tiden min mellem Sarah og Laurie. Senere den ugen præsenterede jeg et forslag til en retfærdig skilsmisseaftale for Laurie. Selvom pengene fra Johns dødsfald var i et fond for Sarah og Jacob, vidste jeg, at jeg kunne lade Laurie få huset og sikre en rimelig underholdsbidrag og barnebidrag uden at sætte hendes økonomiske stabilitet i fare. Hun prøvede aldrig at fremstille mig som skurken eller sige, at jeg var skyld i skilsmissen. Til nogen sagde hun bare, at vi havde vokset fra hverandre med tiden. Nogen vidste, at det var tul. Som sidste udvej indrømmede hun, at hun havde gjort en stor fejl, og at jeg havde all ret til at gå. Sarah og jeg giftede os kort tid efter, at skilsmissen var færdig. Det var en liten, men vakker ceremoni, og min brud var strålende. Vi inviterede bare nære venner og familie. Jeg var glad for, at både Kelly og Emily deltog, og så ud til at være genuint glade på vores vegne. Jeg tror, de forstod, at efter det moren deres havde gjort, fandtes det ingen vej tilbage for os. Og alt de ønskede var at se mig lykkelig. Sarah var i 30-årene, men hun overbeviste mig om, at mine dager som far ikke var over. Jeg tog en vasektomireversering, og vi fik 2 fantastiske, friske barn.
Først kom John, opkaldt efter hendes afdøde ægtemand, men vi kalder ham Jack. Et år senere, der kom vores lille jente Jacqueline, opkaldt efter min mor, vi kalder hende Jackie, Jacob, og jeg udviklede et stærkt forhold som far og søn. I ettertid trængte han virkelig en farsfigur i livet sit. Jeg håber, John deroppe et sted ser ned på Sarah og Jacob og finder fred i at vide, at de fandt ægte lykke. I dag har det gått næsten 10 år siden den skæbnesvangre helgen. Sarah og jeg er så lykkelige, som 2 mennesker kan være, og vi har netop været i Kellys bryllup med hendes mangeårige kæreste, Tom. Jackie var brudepige, og Jack gjorde en udmærket job som ringbærer. Jacob går nu på videregående og har blivet en kæk, atletisk ung mand. Han kom i brylluppet med kæresten sin, en vældig sød jente. Jeg havde ikke set Lori på over 6 år. Hun så ud til at have det bra, men hun kom ikke i nærheden af Sarah. Jeg tror, de 2 ekstra barne virkelig fik Sarah til at blomstre. Lori giftede sig etter hvert med en mand ved navn Steven, som hun mødte på jobben. Jeg mødte Steven på øvingsmiddagen, og han virkede som en bra fyr. Vi fik et øjeblik alene til at snakke, og han nævnte, at Lori havde fortalt ham, hvad som havde sket mellem os og taget på sig skylden for skilsmissen. Noget jeg bekræftede med et lille nik. Jeg forsikrede ham om, at uanset hvad som havde gået gennem Loris hoved på den tiden, var det længe siden, og at hun i det store og hele havde været en god kone og partner. Han var enig. Jeg hørte, at Lori havde haft det tøft på jobben en periode, men hun fik aldrig sparken. Hun fik nogen vanskelige opdrag i en tid, men senere beviste hun loyaliteten sin og harde arbejde og blev til slut forfremmet til regionschef. Ironisk nok samme stilling, som Richard havde, før han blev sparket. Sarah og jeg minglede med gæsterne under bryllupsfesten. Vi spiste, dansede og morede os. Kelly og Tom skulle rejse til Hawaii næste morgen på bryllupsrejse. En gave fra os, sammen med en raus check for at hjælpe dem med indskuddet til huset, de ønskede at købe. Mod slutten af kvælden så jeg Lori gå bort til Sarah for en kort samtale. Derefter kom hun bort til mig og spurgte, om vi kunne danse en gang. Hun så, at Sarah havde givet sit samtykke. Jeg så på Sarah, og hun nikkede. Jeg tog Lori i armene mine, og vi dansede til den langsomme musikken, som spilte. For et øjeblik føltes det næsten som i gamle dage. Ingen af os sagde et ord, før sangen var færdig, da hun stansede og så på mig. Bill, jeg er lei mig for det, jeg gjorde mod os for alle de årene siden. Jeg er glad for, at jeg fandt Steven, men jeg sluttede aldrig at elske dig. At se dig så lykkelig med Sarah gør mig glad for din skyld, men det gør også vondt at tænke på, hvad som kunne have været. Lori, for det er værd. Jeg tilgiver dig og ønsker dig og Steven alt godt i verden. Jeg snakkede med ham tidligere, og han er virkelig en god mand. Han og jeg har noget til fælles. Vi elskede begge dig. Og du har ret, Sarah, og jeg er utrolig lykkelig, og på en mærkelig måde har vi dig at takke for, at vi fik hverandre. Vær så snil, tilgiv dig selv og elsk Steven og din nye familie med alt du har. Med det kyssede jeg Lori på panden, tog hånden hendes og ledede hende tilbage til bordet vort, hvor Steven og Sarah ventede stille og så på den sidste dansen mellem 2 gamle elskere. Jeg så Sarahs vakre smil og takkede Gud for, at hun havde kommet tilbage i livet mit, selv på en helt uventet måde, kommentarobservatør af Reddit. Og til slut virker det, som skæbnen bestemte sig for at give alle en ny chance. Lori klarede til og med at bygge op livet sit igen. Men Bill blomstrede virkelig. Han fandt kærligheden, fik flere barn, hjalp til med at opdrage sin bedste vens søn og havde fortsat værdighed nok til at danse med sin eks og ønske hende alt godt. Nå, om dette er forsoning eller bare en perfekt historie, overlader jeg til der at afgøre. Fortæl mig i kommentarfeltet, var dette en retfærdig slut, eller mangler det noget? Hvis du likte denne historien, ved du, hvad du skal gøre. Tryk på like-knappen, del den med nogen, som vil elske fortællingen, og abonner på kanalen, slik at du ikke går glip af næste historie. Og det findes 2 andre fulde af vendinger, som venter på dig her på skærmen. Vi ses i næste.